Hej og velkommen til Spørg Kasper. Jeg har et spørgsmål fra Marie Hansen Vebo. Smart. Der skriver: det er så meget løgn det der, og det er også lidt sørgeligt. Du sidder i din lille lejlighed hele dagen og laver YouTube-videoer. Det eneste du får besøg af er din mor, far, bror og morfar. Seriøst, du har brug for at komme ud og lære nogle mennesker at kende. Og stoppe med at lyve for dig selv og andre. Så ja, jeg har et spørgsmål og en udfordring. Har du et job? Har du en omgangskreds, der ikke involverer din familie? Hvis ikke, er min udfordring til dig: få dig et job og nogle venner. Jeg kan ikke se, hvorfor at du har lov til at selvfølgelig har du lov til at skrive noget til mig, men du kender et, ved ikke en skid om mig, du gør ikke, og du skal lukke din fucking røv, du skal, fordi jeg mener det. Du skal ikke, altså du kan godt komme ind og sige sådan noget der, men du kender mig ikke på nogen som helst måder. Selvfølgelig er jeg ærlig i mine videoer, og det har jeg også sagt. Og du er bare en fucking taber, du er sikker, for du har sikkert ikke en skid. Altså, det, du kan sidde og hakke ned på andre, og så føler du dig selvfølgelig pludselig bedre, eller hvad? Men det er jo sjovt, så kan du prøve at sige, ja, du har ikke nogen venner. Ja, men jeg har sgu da sagt, jeg har lille Lars. Og jeg har da nævnt alle mine venner før, så du skal lukke røven, men jeg ikke har nogen venner. Og så jeg har venner, og hvad hedder det? Ja, job, det har jeg da, men selvfølgelig, du følger selvfølgelig ikke særlig meget med på min kanal. Du kommer bare lige ind en gang imellem og lige sviner mig til. Selvfølgelig har du sikkert ikke tid til at se alle mine videoer, men hvorfor skal du så komme ind og svine mig til, når du ikke ved en skid om mig? Fordi hvis du vidste noget om mig og sådan noget, og du kunne skrive sådan noget der om mig, så ville du have vide, at jeg havde venner, og jeg havde job, så du skal fucking lukke røven, du skal. Og det mener jeg, Marie Hansen, jeg gør Marie Hansen, du skal... Marie Hansen Vevo, du lukker... Jeg banner dig, jeg gør. Så kan du ikke skrive nogen kommentar til mig. Men ja, jeg svarer på de spørgsmål. Jeg har venner, jeg har også næsten et job. Men hvad med dig? Hvad? Du laver nok ikke det, du vil alligevel. Du går nok bare på en eller anden lorteuddannelse eller sådan noget. Jeg vil gerne lave YouTube-videoer. Og jeg kan åbenbart godt leve stadigvæk. På grund af mit job nede i Superbrugsen. Eller nede i Brugsen. Ja. Hej.